Så kan jeg, Brian Mørk, jeg vil godt starte med at give dig en udfordring. Er du med på den? Det kan jeg ikke svare på endnu. Nå. Men ja. Godt. Fordi er det udfordringen ud på, at Brian om et øjeblik på et teoretisk plan skal flytte en krokodille ud fra et terrarie og så 1 meter ned, og så, man så kan fange den og putte den over i et andet terrarie. Den udfordring, den stod de nemlig over for i programmet So og Safari. Det program, det sendes på TV Øst, og det blev sendt i går. Vi er i dag på besøg hos Krokodillezoo på Falster, og det er vi, fordi vi i sidste uge, vil nogen måske huske, fangede en stor amerikansk krokodille i røret her. Og det gjorde vi, fordi den skal ind herover, hvor der ligger en hund og venter. Og hvorfor er det, de skal bytte plads, de to? De skal bytte plads, fordi at nu skal han herind og blive kongen, så vi kan flytte hende der tilbage i anlægget, og de kan leve sammen i fordragelighed. Så hun skal altså flyttes om bagved og lige få lidt ro derom, mens han kan vokse stor heromme i lyset. Ja. Brian, scenen er sat. Det vi skal nu, det er, at vi skal... Ja, måske. Sagde han, at de sidste uge fangede krokodillen i det rør der? Det tror jeg var planen. Har den ligget i det rør i en uge? Har der lugter virkelig fælt? Jeg tror, det var det, der man ville kalde recap i tv-branchen. Nå, det snød. Okay. Men hvis du synes, det er mærkeligt med det rør, så kan jeg kun fortælle, at det bliver endnu mærkeligere nu. Fordi nu skal vi, hvad kan man sige, rekonstruere situationen, før den sker. Ja. Kunne du tænke dig at flytte en krokodille? Ja, med vildt. Nogle enkelte remedier? Er du sindssyg? Mine damer og herrer, tag lige fødderne til jer, fordi tag godt imod. Nej. Giv lige en hånd til Natasha, vores regissør. Hun kommer ind med... Dette scenarie, Brian, det er nemlig dig. Det er mig. Fordi om et øjeblik, der skal du selvfølgelig se det rigtige klip fra So og Safari. Ja. Hvordan flyttede de denne her krokodille? Men inden da laver vi den omvendte leg. Nu skal vi ud fra de remedier, som de har i klippet, skal du nu flytte krokodillen. Hernede er krokodillen. Den skal flyttes ud af sit terrarie. 1 meter ned. Herop står du og en tilfældig mand, vi har googlet på. Men han skal foregive at være praktikanten i det indslag, vi skal se om lidt. Her er en flamingoplade, og jeg skal lige se, flamingopladen er 1,20 x 85 i en forholdsvis lang pind. Meget kraftig lim. En kylling og en grov flis. Brian Mørk, med dit syge sind, hvordan kunne du forestille dig, og hvis du rammer virkeligheden, så lover jeg dig, jeg ved ikke, en ropepalle af natholdskrus. Men altså, du står der med din praktikant, ja. Og I skal have den her flyttet 1 meter ud af bordet. Man skal lære ham, hvordan man gør det. Ja. Og du sagde, det var, hvad var det, siger du? De er en flamingoplade på 1 meter og 1,20 x 80. Men hvor tyk er den? Den er sådan her, lige præcis. Det er den der. Den er ikke meget mere end sådan her. Og jeg tror godt, man kan... Det kan godt lide kyllinger. Ja. De kan godt lide at spise kød. Ja. Så jeg tror, vi vil muligvis bruge en pind, som jeg vil jage op i en kylling. Du må gerne tegne, du må godt sætte streger imellem. Jeg tror, jeg vil gøre sådan her, så vil jeg jage pinden ind der. Ej, ja. Op i kyllingen. Ja. Og så ud her måske. Ja. Så den sidder godt fast. Ja, de er godt hapse. Hvor kommer limen ind, tror du? Hvis jeg skal bruge limen, så tror jeg vil bruge limen til at fylde den her høne. Med lim. Med lim, fordi hvis den hapser i kyllingen, så rører den af, og så er jeg tabt. Men hvis jeg har limet den altså grundigt med lim på den her, ikke? Og så krogt inden for fat. Nej! Jeg vil smøre kyllingen i lim. Så når den sidder fast, hapser. Ja. Så sidder den fast. Ah, du og så er munden lukket, og så kan den ikke hapse mig. Ej. Og så kan jeg hæve den ud. Men hør her, jeg vil sige, at alle remedierne bliver brugt i indslaget, vi skal se om det. Det vil jeg bare lige sige ja. Så det hedder så jeg vil tænde den på, hvis det var lidt koldt. Ja, og så vil jeg... Og flamingopladen rydder dig som en mare. Ja, det du aner ikke, hvor du skal stille op med den fucking flamingoplade. Jeg vil holde den foran mig, så den ikke kunne se, at jeg var der. Ikke som beskyttelse, men jeg ved ikke, den tror bare, at der kommer en pind med en kylling. Jeg ved ikke, hvor den kommer fra. Fordi så står jeg i sikkerhed her om bagved. Modtaget. Det er ikke stående til os begge to, men han er praktikant, så det gør ikke så meget. Så er jeg beskyttet her, ikke? Ja. Så tænker den, her er pinden. Kommer også frem her. Med en kylling på. Hej, krokodil. Og så kan jeg sige, prøv at kigge, hvad der sker nu. Og så hapser den op. Og så giver jeg pinden til praktikanten og siger, få den derned. Og vil du så hive krokodillen ned på gulvet med kyllingen ind i munden? Fast nu. Og så hiver du den simpelthen ud af buret? Det får jeg ham praktikanten til. Modtaget. Så kan han. Og på den måde kan du flytte den? Det kan han. Giv lige Brian Mørk en hånd for den der. Det var sådan, Steve Irwin ville have gjort det. Ja, hvis han ikke var så dum, at han skulle pæde med en rokke, eller hvad det var, der tog livet af den lille fyr fred være med ham. Prøv at høre, Brian, det der, det var et sindssygt godt bud. Ja, var det ikke det? Og noget af det var forholdsvis tæt på, jeg vil sige, pinden og kyllingen.
Ja. Der er du godt med, mine damer og herrer. Vi stiller om til Krokodille Zoo på TV2 Øst. Denne her, det bliver, den skal vi simpelthen forvandle til en levende krokodillerusjebane. Jeg vil simpelthen sætte den her fast til en trøje med noget PU-skum. Og den trøje får jeg min elev på. Og så er han hernede. Det, jeg glæder mig til det. Det er en ny ting. Vi har ikke prøvet det her før. Her har vi så kyllingen. Ja. Se, se. Men prøv at se, hvor praktikanten ligger på. Han ligger nede på gulvet. Ej, for det er som rusjebane. Krokodillerusjebane. Se, se, se. Prøv at se. Kylling, kylling, kylling. Hvor er kyllingen? Her. Der. Hvor er kyllingen? Ej, nu kommer den. Ja, bare rolig, bare rolig. En håndklæde. Og så er den i hus, mine damer og herrer. Hvorfor skulle han ligge med den på? Hvorfor? Det er fordi, så blev det til en krukke, det er en rusjebane. Hvorfor kan ikke tage et bræt og ligge sådan? Jamen, det ved jeg heller ikke. Hvor er det svedet? Hvad laver du? Jeg arbejder i Zoologisk Have. Eller det vil sige, jeg er jo praktikant, så jeg er jo rusjebane. Jeg er krybdyrsrampe. Krybdyrsrampe blandt nogle af de farligste dyr, der findes i verden. Men Brian, det var godt gået. Min metode er bedre, tror jeg faktisk, for det ikke svært nok. Ja, det er faktisk ikke engang løgn. Også især det der med, fordi krokodiller og flamingo, så fryser de bare og tænker, jeg er gået udenom. Så tænker, der, det ligner sne, der er koldt. Så skal jeg ikke hen.